Jo, hvad sker der derude? Pay me her. Mowgli er en af mine absolut favoritartister herhjemme. Det ved I alle sammen godt. Jeg nåede aldrig nogensinde at få lagt reaktioner ud eller sådan anmeldelser til hans EP Jungle Bone, som var helt magisk. Så jeg vil lige starte med at smide den anbefaling, man går ind og lytter til den EP. Jeg havde faktisk filmet en video først, men jeg var simpelthen ikke tilfreds med den, fordi, og jeg så tænkte sådan, den EP er så god, at det jeg havde filmet, det var slet ikke sådan godt nok til at forklare kvaliteten af det, og så nåede jeg aldrig at få vendt tilbage til det, og det er pissetjerne. Så hvis jeg der ser med lige nu, lige tænker, at I fucking gerne vil se en reaktion eller en anmeldelse eller noget fra EP'en, så smid det ned under, og så også være specifik, er det en enkelt sang, to, hvad er det? Skriv det lige, hvis det er. Jeg ved godt, der har gået lang tid, og jeg må selvfølgelig beklage. Nej, og en anden ting er også det her med, at alle de her etablerede medier herhjemme, som tjener penge på at lave de her anmeldelser her og skrive artikler og det ene og det andet, de har heller ikke dækket Jungle Bone EP. Altså, hvad fanden sker der? Folk, der tjener penge på det, det er deres erhverv. Det her, det gør jeg, når jeg har tid til det. Jeg prøver at skabe mere tid til det, men det er rigtig svært, når man laver, du ved, så mange andre ting også. Men jeg synes bare, det er vanvittigt. På det tidspunkt, der havde han 100.000 monthly listeners. Og så tjekkede jeg bare dengang nogle af de der etablerede, outdated medier. Gav at vide, hvad de dækker. Og så dækker de alle mulige artister, der har 10.000 monthly listeners, og 8.000 og 20.000 og sådan noget. Men der var ikke plads til Mowgli. Så det irriterede mig rigtig meget, og derfor irriterede det også mig rigtig meget, at jeg aldrig fik vendt tilbage til at få skudt en ny EP-anmeldelse. Nu har jeg snakket meget. Jer, der kender mig og kanalen, I ved det, sådan det foregår. Nu skal vi have hørt Ausfahrt, Mowgli og Ice Kid nye single. Den er produceret af Bubu, og jeg kan se, nu er det Asylum Records, som hører under Warner. Var det ikke Universal Def Jam før? Interessant. Jeg har jo hørt lidt af den på Instagram og sådan noget. Det er svært at undgå. Det er meget svært at undgå. Jeg ville ønske, at jeg havde undgået det. Det kunne jeg ikke. Men nu skal vi have den tjekket ud. Jeg kommer lige i tanke om nu, mens jeg skal til at lytte til sangen, at der for helvede er en musikvideo. Så det er den, vi sætter på i stedet for. Ja. Beatet har jeg rigtig svært ved. Mowgli sådan aggressivitet tror jeg heller ikke, jeg fatter på det her beat her. Jeg har sagt før i nogle af mine andre Mowgli reaktioner, at fordi jeg har været så excited for alt, han har udgivet, at jeg sådan har frygtet lidt, når der kommer en dag en sang, som måske ikke lige rammer mit hjerte. Og det er måske sådan noget, vi er ude i dag. Og jeg føler, at man skal sige højt, inden man kommer med en eller anden kritik, at jeg jo er kæmpe fan. Men lad os høre omkvædet i hvert fald. Produkt straight out of Balkan. Transport Deutschland stop on. Airport hejs væk, massa lam. Mowgli er umulig at fange bram. Produkt straight out of Balkan. Transport Deutschland stop on. Airport hejs væk, massa lam. Mowgli er umulig at fange bram. Nej. Jeg ved det ikke, der er bare et eller andet sådan, der er for mig et alvorligt mismatch. Det er sådan, du har to forskellige verdener, som mødes på en ikke specielt behagelig måde. Ice Kid har et vers, lad os se, hvad manden bringer i vibes. Jeg er sammen med min bratte fra Balkan, og dem der bagved, de er afrikan. Jeg mærker på mit tøj som en franskmand, connect i kvarteret ligesom parbol på alteren. Og mami, din røv er som Jennifer, hun elsker at feste med musikere. Jeg stang stutu på den stang og stripper. Vi sprøjter champagne på kællinger. Gadkatte har det med at holde sig vågne. Fortæller sit navn, men jeg tror ikke på det. Ej, så Mowgli, det er problem. Radioaktiv, forstår du, jeg burde det. Produkt straight out of Balkan. Hvis det giver mening, så kunne man høre, at okay, det virker til, at sådan Ice Kid og beatet var et bedre ægteskab end Mowgli og beatet. Men det var heller ikke fordi, at det var sådan wow, altså fordi vi ved jo alle sammen godt, at Ice Kid, han virkelig seriøst kan bringe de der vibes der. Og når han har gang i vilde top lines, og han leger lidt med sin stemme og sådan nogle ting. Altså sådan især mod slutningen, efter der er blevet sagt det der med, at de vil sprøjte champagne på kællinger,
Så kommer der sådan med, du ved, fortæller sit navn, men jeg tror ikke på det. Det er sådan lidt, som om han næsten selv keder sig på sangen på en eller anden måde. Nå, vi skal høre det videre. Transport Deutschland står på. Airport hejs væk, massa lam, og lige om muligt, jeg fang bram. Produkt straight out of Balkan. Transport Deutschland står på. Airport hejs væk, massa lam, og lige om muligt, jeg fang bram. Fra Balkan til Afrika. Fra Boston til Ghana. Så gør vi folk usikre. Vi gør dem utryg i hele din Amerika. Fra Balkan til Afrika. Fra Boston til Ghana. Så gør vi folk usikre. Vi gør dem utryg i hele din Amerika. Altså, jeg synes også, den her bro her er sådan ret tung at komme igennem. Jeg tror næsten ikke, at jeg har noget godt at sige om den her sang her. Altså hverken lyrics, levering, beat, noget som helst. Videoen er meget lækkert lavet. Hvem har lavet den? Det kan være, at det står til sidst, så skal vi lige have givet skud ud til videomakers i hvert fald. Lad os lige høre det sidste. Produkt straight out of Balkan. Transport Deutschland står på. Airport hejs væk, massa lam, og lige om muligt, jeg fang bram. Produkt straight out of Balkan. Transport Deutschland står på. Airport hejs væk, massa lam, og lige om muligt, jeg fang bram. Og der kom faktisk ikke noget til sidst her, hvor man kunne se, hvem der havde lavet videoen. Står det ikke noget sted? Lad mig lige se en gang her. Nå, den er lavet af Adrian. Og han har vist også lavet videoen til... Var det opdateringen? Måske nogle af opdateringerne? Nej, var det ikke... Det var permanent, tror jeg. Videoen til permanent, tror jeg, lavede ham også. Men som sagt, videoen, den ser også rigtig fin ud. Så der er ikke rigtig noget at sætte på det. Altså, jeg synes, at den her sang her er fuldt kritisk. Jeg kan simpelthen ikke finde noget, som jeg synes, der fungerer i den. I ved, jeg der følger med på kanalen, hvor kæmpe stor Mowgli-fan jeg er. Så jeg håber også, at I så ved, at når jeg virkelig udtaler mig positivt om folk og deres musik osv., så mener jeg det fra hjertet af. Jeg kommer aldrig til at lade som om på den her kanal her. Og du ved, skulle den dag komme, så skal den her kanal bare slettes, og så skal jeg finde noget andet at lave. Det her var en kæmpe stor skuffelse, det må jeg virkelig sige. Jeg glæder mig allerede til at høre det næste, fordi Mowgli er klart en af mine favoritter, det kan der ikke være nogen tvivl om. Og jeg synes også, at Ice Kid har lavet så mange bangers. Jeg lytter stadig til 50 ofte, fordi at den er bare dejlig. I skal skrive, hvad I synes. Fordi at jeg tror, det er første gang på kanalen, at jeg har sagt noget, som er altså kritisk af Mowgli. Så fortæl mig, hvad synes I, hvad synes mit kommentarfelt, hvad synes Danmarks bedste kommentarfelt om afsvaret med Mowgli og Ice Kid? Det virker til, at vi har brug for en frakørsel for den her type musik, men I skal sige, hvad I synes. Tak fordi I så med. Peace.